sėdėti laivelį, suktis ramiai ant bangų, gerą saulutę lydėti, platų į mėlį skliautų. Beržoras, ežeras, miškas ramybė širdies. Beržoras, ežeras, kalvos mintis palydės. Velkommen til en udsendelse i TV Møen, hvor vi for en gang skyld bevæger os uden for øen. Vi skal nemlig en tur til Litauen, og det skal vi, fordi en lille gruppe fra Stege Rotary Klub har været en tur i Litauen og besøge et projekt på et børnehjem. Og vi skal høre om mange forskellige ting her i udsendelsen. Vi kommer til Koldkrigsmuseum, vi skal høre om Litauens historie, vi får lidt om Litauen i dag, efter de er kommet i EU. Vi får lidt om, hvordan man skaffer penge til sådan et projekt. Så skal vi starte med at høre, hvordan kom turen egentlig i stand? Ja, det er jo sådan, at Rotary ud over hele verden jo finansierer mange projekter rundt omkring. Først og fremmest i den tredje verden, men også andre steder, hvor der sådan kan være et behov. Det er sådan, at al støtte i Rotary gives via en lokal Rotary-klub, og det sikrer jo, at alle pengene går til projektet. Der er ikke noget, der går til overhead af nogen art. Så alle penge går til nøjagtigt det, som man har bestemt, det skal gå til. Og det er jo altså en garanti, at der er sådan en lokal Rotary-klub, der står bag det, der bliver lavet. Stege Rotary-klub har jo så medvirket til et projekt i Litauen. Det er et børnehjem i en by, der hedder Plunge. Det er i det nordlige Litauen, og da man stod med det børnehjem, jamen, så manglede man nogle ordentlige køkkenfaciliteter. Og der satte den lokale Rotary-klub sig så i forbindelse med nogle klubber i Danmark. Og resultatet blev jo altså så, at Stege Rotary-klub gik ind og støttede det projekt. Det er faktisk temmelig mange år siden efterhånden, og det er jo altid spændende at se, jamen, hvordan går det sådan med et projekt sidenhen. Og vi har hørt meget godt om det, men vi besluttede os så for, at vi ville også gerne selv se, hvordan det hele så ud. Så derfor så tog vi afsted på denne her tur. Og jeg kan sige, at det var en stor fornøjelse at komme derned og se, at det, som vi havde støttet, det fungerede. Alt var, som det skulle være. Og de mennesker der i den anden ende, de var rigtig glade for det, der var sket. Det, vi har støttet, det er jo så et køkken. Men vi må jo sige, at det er jo så noget af det, der skal til for, at sådan et børnehjem kan fungere. Og vi fik et rigtig godt indtryk af det børnehjem. Det var ikke kun køkkenet, der fungerede. Det var alle ting, der fungerede. Der var rent, og der var pænt, og der var først og fremmest en rigtig god tone mellem de voksne og børnene. Så det var en rigtig fornøjelse at se det. Og vi kommer til at høre meget mere om selve børnehjemmet, men turen indeholdt også andre besøg. Er det klart, når man tager afsted på sådan en tur, så vil man da også gerne se andre ting. Og da vi nu har, gennem Rotary, har en forbindelse med en Rotary-klub i Plumme, jamen så er det selvfølgelig oplagt, at vi har fået dem til at arrangere en masse af de ting, der foregår. Det er jo i øvrigt sådan, at hvis man er medlem af en Rotary-klub, så kan man møde i en hvilken som helst Rotary-klub over hele verden og blev rigtig godt modtaget. Og vi blev også rigtig godt modtaget her i Plunge. Den første dag, der var vi jo så altså selvfølgelig ude at se det her børnehjem. Det var vigtigt. Men vi så jo også mange af de ting, som de har sat i stand dernede. Vi så et palæ, det hedder Oginskis Palæ. Vi var ude i en nationalpark, hvor vi blev vist rundt, og hvor vi også fik nogle nationalretter. Det tror jeg også, vi hører mere om siden. Og vi var på et koldkrigsmuseum, som vi også vil fortælle lidt om på et senere tidspunkt. Og så har vi selvfølgelig været med til et Rotary-møde dernede, og jeg må sige, at vi blev jo modtaget ud over alle grænser godt. Og så tilbød et par af rotarianerne oven i købet at give os en ekstra dag og sige, jamen, vi vil også godt arrangere en tur for jer på den dag, hvor vi ellers ikke havde lagt os ind på noget. Og det er jo helt overvældende. Så det var to brødre, begge rotarianere, som lavede sådan en tur for os. Vi var i den by, der hedder Klaipeda, og de viste os rundt i den gamle by, fortalte os noget om, hvordan det hele det var, hvordan det havde set ud i sovjettiden, hvordan det så ud nu. Og derudover så var vi så på en tur, en sejltur,
og så ud langs en tange, hvor vi fik nogle rigtig flotte naturoplevelser. Og hvor vi da så også kunne kigge ind i Rusland, nemlig i Kaliningrad-regionen dernede. Så det var en meget oplevelsesrig tur, ud over det, som vi egentlig var kommet for at se. Jeg ved ikke, om vi kommer tilbage til lige præcis den der, du nævnte, I var ude i Nationalparken. Hvad skete der specielt derude? Ja, for det første så vi jo Nationalparken og alle de ting, der var derude. Jeg skal sige, at den rotarianer, der viste os rundt, var forstmand og havde noget planteskole og sådan nogle ting. Så det var selvfølgelig derfor, vi var derude. Jamen i forlængelse af, at jeg siger, at alle penge går ubegrænset til de projekter, så ligger der jo det også, at sådan en tur som den her, jamen den har vi selv betalt. Det er ikke noget, der indgår i projektet. Så hovedopgaven eller hovedbesøget, det var jo børnehjemmet. Så hvad er dit indtryk af det børnehjem? Det var en fantastisk dejlig oplevelse at komme over og se, at de penge, vi for Stege Rotary Klub har givet tilbage i 2008, at på trods af, at det er et forholdsvis lille beløb, som så er blevet genereret via Hjælpefonden, så havde vi kunnet betale for at få etableret et industrikøkken i børnehjemmet. Og det var utrolig dejligt at se, hvor glade de var for det, vi havde gjort. Der var flere forskellige Rotary-klubber, der havde genereret og doneret noget til dem. Og vi blev mødt af forstanderinden fra hjemmet, sammen med en guide og en tolk. Og derudover et medlem fra den lokale Rotary-klub, som man stadigvæk har en meget, meget tæt kontakt til. Fordi det sociale sikkerhedsnet i Litauen er altså ikke så finmasket, som vi kender det herfra. Så man har brug for private donationer for at få et hjem til at fungere. Men der var en hjertelighed og en glæde og en taknemmelighed, som var helt fantastisk. Det var ikke på noget tidspunkt påtaget, men de glædede sig virkelig til at vise os det hjem, de havde skabt. Der var plads til 60 børn. Det var børn, der var fra 3 år og op til 18 år. De små børn gik i børnehave, de mellemste gik i skole, og de unge hjalp de i gang med en uddannelse. Det var børn fra familier, hvor der var mistet en eller begge forældre, eller forældre, der ikke havde en forældreevne. Så det var virkelig børn, der havde behov for at komme. Og hvis ikke man havde de her private donationer til deres børnehjem, så havde man faktisk ikke den mulighed. Og det viste de en meget, meget stor glæde og taknemmelighed overfor. Det var et meget dejligt børnehjem. Det virkede som om alle var glade. Det var skabt, så det lignede mest muligt et privat hjem. Der var ikke institutionspræg over det overhovedet. Der var virkelig kælet for detaljerne. Det var sådan, at man også fra Rotary-klubben lokalt donerede møbler, og man fik den hjælp, man havde behov for fra lokale Rotary-klubber. Det var, når man så på, hvad der blev givet, så var der et budget på 50 kroner per barn per måned til tøj. Det viser virkelig, at der er behov for, at man får lidt støtte udefra, og at de midler, vi kan give, virkelig kan hjælpe. Så glæde, taknemmelighed og varme og hjertelighed. Det var det, vi blev mødt med, og også den fornemmelse, at vi havde, at det var det, de mødte hinanden med, børn og voksne. Så efter turen på børnehjemmet, hvad skete der så? Den lokale Rotary-klub havde arrangeret en dag for os. Vi startede med på besøget på børnehjemmet, og så havde vi ellers en hel dag sammen med Rotary-klubben, sluttende med at være til Rotary-møde om aftenen. Men i mellemtiden var vi på besøg i Nationalparken, hvor der var en fantastisk restaurant med lokale delikatesser og nationalretter. Så det var noget med vodka, der var brygget, og der var griseører, og der var alle mulige forskellige fiskesås, sillesuppe og alle mulige spændende nationale retter. Spist af noget med træskeer og af keramikservice, så det var rigtig, rigtig hyggeligt. Der var sang, og der var dans, og der var det hele. Så det var en spændende dag, hvor vi virkelig fik deres kultur, mødte deres kultur. Og det er jo det, der er så spændende ved at kunne rejse på den måde, at man møder
får nogle kulturoplevelser, som den almindelige turist ikke ville få. Nu har vi jo hørt om projektet her med køkkenet. Men hvordan skaffer man pengene til sådan et projekt? Hvor kommer de fra? Det vil jeg meget gerne svare på, men jeg synes allerførst, jeg vil fortælle om baggrunden for, at der er behov for de penge, specielt i Litauen. Fordi Rosary i Litauen har levet en lige så omtumlet tilværelse, som selve landet har. Rosary startede i Litauen, ligesom i Danmark, i starten af 30'erne. Og den aktuelle klub, vi mødte, den var startet i 1934. Men allerede i 40, da Rusland angreb Litauen efter den famøse aftale, ikke angrebspagt, mellem Ribbentrop og Molotov, besatte Rusland Litauen, og Rosary blev forbudt. Det galt selvfølgelig også i nazitiden, som kom lige efter, fordi krigen mod Rusland, som Tyskland startede, kom jo umiddelbart efter. Og efter krigen blev Litauen så igen besat, og i hele sovjettiden var Rosary forbudt. Og det kom til at gælde indtil landets selvstændighed i 1991. Litauen kæmper stadigvæk med eftervirkninger fra sovjettiden, selvom russificeringen var knap så voldsom som i de øvrige randstater. Der er kun omkring 5-8% russere i Litauen, mod helt op til 30% i Estland og Letland. Den Rosary-klub, vi besøgte, var genopstået i 1994, altså 54 år efter lukningen. Og det har ikke været nemme vilkår, fordi man skal huske, at hele generation var så frataget et hvert ansvar. Men medlemmerne i klubben var meget stolte af at være medlem af en international organisation. Og de kan gøre også meget for at være synlige og kendte, måske lidt i modsætning til klubber i Danmark. De ser også en stor mulighed for at hjælpe i deres land, hvor der er hjælp behov. Og her kommer jeg måske til det, du spurgte om, hvor kommer pengene fra. For det kan lade sig gøre, fordi der i Rosary er integreret en hjælpeorganisation, der hedder The Rosary Foundation, hvis motto er Doing Good in the World. Her kan Rosary-klubber i et trængt område bede om hjælp hos andre klubber i verden. Og disse klubber kan så få deres bidrag op til femdoblet via Rosary Foundation. Og rosarianerne der er også blevet rigtig gode til at formidle den hjælp, og samtidig sikre, at der ikke er midler, der går i de forkerte lommer. Det gør Rotarys hjælpearbejde helt unikt, fordi der altid er en lokal klub, der både hjælper, men også overvåger, at alting går rigtigt til. Og vi har lige set nu værdien af det, vi så på børnehjemmet, netop et lille industrikøkken, som kunne lave mad til om knap 100 personer dagligt. Hvilke andre projekter har Stege Rotary Klub været involveret i? Ja, vi har tidligere været involveret i et vandprojekt til en landsby og en skole i Indonesien. Men vi er jo faktisk med i rigtig mange projekter hele verden over, for vi betaler jo alle sammen hvert evig eneste år et bidrag til Rotary Foundation og til Rotary Danmarks Hjælpefond. Og det går alt sammen til hjælpeprojekter rundt i verden. Det er så ikke vores klub, der nødvendigvis er involveret i det hele, men det er klubber, der, husk, man skal tænke på, der er klubber i hele verden, der laver projekter, hvor der er hjælpbehov. Så det var godt at komme over og se et helt konkret helt projekt. Sikkert. Og derovre, der fungerer det rigtig godt. Og I fortsætter fremover med at støtte projektet? Det er der overhovedet ikke nogen tvivl om. Nu har vi hørt om projektet med børnehaven og om økonomien, men I var rundt og se andre ting også. Hvilke synlige tegn så du på, at Litauen er kommet ind i EU? Altså, jeg vil sige det på den måde, at Litauen har jo altid været et stolt land og haft en lang historie. De har også haft mange krige, der har været mange konflikter. Det, de har prøvet at bygge op, er blevet smadret i kraft af alle de krige. Endelig de blev frie i 1991, så havde de et meget stærkt behov for ligesom at finde sig selv, finde deres egen identitet. Og derfor så interesserede de sig meget for historien og de bygninger og de slotte, som vi så eksempler på, var meget, meget, meget skadet af al den krig.
Og det første, de gjorde, det var at forsøge at genetablere det. Blandt andet så straks efter, der oprettede de den her nationalpark, som vi var ude at se i, og det var meget interessant. Det gjorde de af egen drift, og fordi de følte, at det var vigtigt, at de bevarede naturen og det der miljø, der var omkring det land, de havde. Men der så, så skal jeg sige, at efter at de blev frie af det russiske år, og så indtil at de blev indlemmet i EU, der havde de kæmpe konflikt, fordi at de unge kunne jo ikke se sig ud af den nutid, der var. Der var alt for meget, der var slået i stykker, så der var en rigtig stor udvandring fra Litauen. Og der gik rigtig store ressourcer, menneskelige ressourcer, tabt i det der. Der har jo været en befolkningstilbagegang i den periode. Nu nævnte du, da de kom i EU. Hvornår gjorde de det? Det gjorde de i 2005, og det var jo vores udmærkede statsminister, Anders Fogh Rasmussen, som var formand for EU-formandskabet på daværende tidspunkt, der sørgede for det. Og efter den tid, der drog de rigtig meget nytte af EU's mulighed for at give tilskud. Men der er heller ingen tvivl om, at de lagde meget vægt på det historiske, at de fik hjælp til at genopbygge de bygninger, som de følte var nødvendige. Og det så vi tydeligt præg flere steder. Og der er masser af ruiner, der ligger hen, hvor de har store projekter kørende, blandt andet kirken og Mevelborgen, den ældste gamle borg, som de forsøger at genetablere. De har ikke så mange slotte, som er velbevaret. De har en hel masse ruiner, og dem vil de rigtig, rigtig gerne have genetableret. Og de er ikke så bange for at skilte med, at de har fået støtte. Der står som regel EU-hjulet på alle de steder, hvor at de har haft succes. Så hvad så I helt konkret derovre? Jamen, vi så to slotte, og så fik vi historien jo om Mimmelmuseet, som ligger i flodudmundingen, som er ældgammelt, og der var ikke andet end jordvold tilbage. Og så det var de synlige tegn. Er de så gode til at restaurere de gamle ting? De er fantastisk gode, meget omhyggelige, og det er jo klart, at med en månedsløn på 3.500, der rækker EU's hjælpemidler rigtig, rigtig langt. Og de er meget omhyggelige, og det så rigtig, rigtig flot ud. Udover Eugenskijslottet, som vi så lige før det blev åbnet, så tog vi også et meget, meget stort ravmuseum, som var et slot med en historisk baggrund, hvor man så havde en kæmpestor udstilling af ravsmykker. Er det noget specielt for Litauen? Det er helt specielt for Litauen. De har en meget stor industri med ravsmykker. Så ud over Eugenskijmuseet, eller slottet, og ravmuseet, så var I på et koldkrigsmuseum, som slet ikke var oprindeligt bygget som et museum. Hvad var det egentlig for et byggeri, I besøgte? Ja, det var lidt af en overraskelse at komme derhen, fordi den lå ude i kanten af en af nationalparkerne. Og man kunne se på vej derhen, der var ikke meget at se i virkeligheden, men der var en usandsynligt dårlig vej. Det viste sig efterfølgende, at den bevidst var lavet sådan, at den kunne blive overgroet med græs, så man ikke kunne se noget fra luften. Og efterhånden, som vi nærmede os, så kunne vi jo se, at der var nogle ordentlige buler i landskabet. Og det viste sig så, at det var faktisk siloer for raketmissiler. Der var fire af dem, og vi havde det held, at vi skulle ned og se en af de der installationer. Og der så vi blandt andet en model af det samlede anlæg. Det viste sig jo, at anlægget havde huset ca. 300 faste personaler i sin tid. Og der var en lille barakby ved siden af, hvor de kunne bo. Men ellers var der nogle vagthold, som boede i daglige nede i disse siloer. Ja, vel nok nærmest døgnet rundt. Vi var nede at se et af de anlæg, et af de siloanlæg, og det viste sig, at det var et bunkeranlæg, som gik 6 etager ned under jorden. Så der var ikke så voldsomt meget at se udefra. Men vi så et par af etagerne og så de installationer, som der nu var tilbage, kan man sige. Fordi noget af det var ribbet.
måske af de lokale, sådan kunne det godt se ud i sin tid, men der stod jo forskellige rum, hvor de havde haft forskellige tjenester, blandt andet deres signaltjeneste. Og vi fik at vide, at de mennesker, som var på vagt og som skulle modtage signalerne fra Moskva, og det var meget vanskeligt, fordi nu var det under jorden, og telekommunikation var jo ikke, som vi kender det i dag, men de sad med nogle drabelige fine hjelme på, og de skulle simpelthen bare høre efter. For vi fik også at vide, at hvis de missede et signal fra Moskva, så måtte de af med livet simpelthen. Og det kunne jo nok få en eller anden til at høre ordentligt efter. Og hvad var det, der var så vigtigt nede i de her bunkers og siloer? Ja, kernen i det hele, det var jo raketanlægget. Og der stod, der havde stået en raket i hvert af disse fire anlæg, som på toppen var mere med atommissiler, eller med atomsprængladninger. Det var sprængladninger, som var cirka 10 gange de bomber, der blev smidt over Japan i 2. verdenskrig. Så det var noget voldsomt stærkt noget. Hvor langt rakte de der missiler? Jeg kan ikke huske det præcis, men alle de europæiske byer, de kunne i hvert fald rammes. Så det var voldsomme kræfter. Men selve anlægget, vi var rundt og se det, de havde deres eget kraftværk i hver enkelt af siloerne. Og det var i det hele taget meget sådan livagtigt apteret med de maskineri og de personer, det var så ganske vist mannekinger, men som egentlig har betjent anlægget. Så det gav et godt indtryk af, hvordan det har været. Hvornår blev det bygget? Raketterne de kom til Litauen første del af 60'erne, og der stod de så i cirka 20 år. Vi fik at vide, at da de ankom på store lastbiler igennem byer osv., jamen der havde lokalbefolkningen simpelthen fået at vide, I må ikke kigge ud af vinduerne, I skal det hele taget kigge væk. Så det var meget hemmeligt det hele. Men vi fik også at vide, at efter ganske kort tid, så vidste alle i området, hvad der rent faktisk foregik, og de var hunderede, hvilket man godt kan forstå. Vi så blandt andet det udstyr, som man skulle sikre sig mod radioaktiv stråling. Og det var lige til at, ja, man kunne undre sig. Og det betød tilsyneladende ikke ret meget, om det skulle gå en russer til, fra eller til, for det var noget meget ringe udstyr. Men det var der, og de har måske troet på det selv. Så hvad var din personlige oplevelse af besøg sådan et sted? Eller hvordan påvirkede det dig? Det var en meget knugende oplevelse. Altså, man kom så tæt på i den virkelighed, som i virkelighed var ganske kort afstand fra Danmark, men som vi måske ikke var helt bevidste om, var så tæt på og så farlig, som den rent faktisk var. Og når man stod på kanten og kiggede ned i selve siloen, hvor raketten har stået, så gik der et lille sug igennem maven, og det var i det hele taget en meget, ja, knugende oplevelse. Nu har vi efterhånden hørt lidt forskelligt om det her meget spændende land, som ligger sådan cirka 600 km i fugleflugtslinje fra Danmark. Men kan du give os et historisk overblik over, hvad er det for et land? Ja, det kan jeg godt. Det er et land, der er præget af meget store forandringer og egentlig meget sammensat af flere folkeslag. Og arealmæssigt har det også ændret sig meget. De første, der egentlig prøvede at komme ind, det var vikingerne. Det var, fordi der var rav derovre. Men sådan op mod 1300-tallet, så lykkedes det faktisk litauerne, storhertug, at få samlet landet. Og det blev stærkt, og de fik noget af Ukraine, de har noget af Letland med, de er en del af Polen, og de nåede helt ned til Sorthavet. På et tidspunkt giftede storhertugen sammen med den polske dronning, og de blev slået sammen. Det var ikke nogen god idé for Litauen, fordi efterhånden blev polerne de dominerende, og Litauen sank ned sådan i, de bestemte egentlig ikke så meget i deres eget land. På et tidspunkt kom tyskerne, havde også bevæget sig op. De havde taget Østpreussen med det, der hed Memel i toppen, Kaliningrad, hvor vi var. Memel, det var den der landtange, vi hørte om. Ja. Tyskerne, polakkerne, jøderne, de dominerede handelen. Det var udenlandske godsejere, der sad på jorden, og efterhånden var
var litauerne bare livrigende i deres eget land. Det er så interessant i forbindelse med det her ægteskab med den polske dronning i 1386. Der gik Litauen, der blev de kristne, de var de sidste folkeslag i Europa, der var hedninger. Så omkring 1700, så gik det rigtig galt. Tyskerne, de tog hele Østpreussen, Polen og russerne, de tog resten. Og russerne dominerede faktisk mere eller mindre indtil 2. verdenskrig. Der var jo så det der lille intermezzo mellem 1. og 2. verdenskrig, hvor de var selvstændige noget af det. Polakkerne sad på Vilnius, men det var sådan lidt... Det var en befolkning, som var klemt, og som, hvor så mange andre bestemte. Det, der nok reddede dem, var, at de havde sprog og en religion, nemlig katolicismen. Og det er nok noget af det mest konserverende, man kender, altså som i kolde mange hundrede år til at bestemme, hvad et land er. Og det er altså de to ting, som har gjort, at man i dag har et Litauen, hvor det er et litauisk sprog, der bestemmer, og hvor litauerne føler, at det er deres. En af de specielle ting er, at man regner med, at der er godt 3 millioner mennesker i Litauen, men man regner med, at der lever faktisk nogenlunde lige så mange udenfor. Mellem 1. og 2. verdenskrig, efter 2. verdenskrig flygte mange, der bor ganske mange, blandt andet i USA og Canada. Og efter de grænserne blev åbnet, de kunne rejse, så at de begyndte at rejse ud, så der folketallet er faktisk faldet over flere hundrede tusind over de senere år. Og det er så de mere veluddannede tager ud. Så det dræner landet lidt, men man kan jo så håbe, at for det første de sender nogle penge hjem, som hjælper. Og så kommer også, de vender nok, det er nok nogle af dem, der vil vende hjem igen, kan man håbe for Litauen. Men det er et land, som ikke har det nemt, men de slås for deres, og det er de dygtige. Det er et fantastisk flot land, de har lavet. Det er bestemt værd at besøge. Dine forventninger, inden du skulle derover, hvordan svarede de så til det, du rent faktisk oplevede? Jeg troede, jeg så et fattigt, nedslidt, russisk præget samfund med meget dårlige bygninger og alt muligt. Det synes jeg ikke, jeg så, og det de lavede, synes jeg, de gjorde fantastisk og omhyggeligt. Det var flot. Der var det dårlige huse, men det meste var faktisk velholdt. Det var både huse, det var veje og fortog. Du ville lave noget, lave det rigtig fint. Problemet er, at der er ikke så mange ældre litauer, der taler engelsk. Og det interessante er, selvom noget af det har været tysk engang, tysk eksisterer ligesom ikke, når man bevæger sig rundt i Klaipeda, som er en gammel tysk by. Det er lidt underligt, men det animositet fra krigen, ved jeg ikke, der stadigvæk hænger lidt. Så hvordan er din oplevelse af folkene derovre? Jeg synes, de er meget venlige, de er meget gæstfri. Jeg havde forestillet mig, at der var et mere slavisk præg over befolkningen, men det egentlig, de ligner mellemeuropæere, og sådan føler de sig også kulturmæssigt og på en anden måde. Er det et land, du kan anbefale folk at tage over og besøge? Bestemt. Bestemt. Jeg synes, det var dejligt, at vi blev modtaget godt, for nu har vi også nogle særlige forhold, men det er smukt land, der er meget at se, men for meget for pengene. Den sidste ting, hvis man vil se storke, så skal det tage til Litauen. Det vrimler med storke, for de har store områder, som de gør så meget ved landbrugsmæssigt, med vand og lignende, så der er storkerødder alle steder, og der er stork i dem også. Så I andre vilde dyr? Jeg så en enkelt elg. Ja. Jeg synes, at verdens grimmeste dyr, det ligner en, der er lavet af rester. Žvalės guojas, virš trilėlės lonkė, monė jams bernėlis lonkė, monė jams bernėlis. Būtų gražus vokarėlis, jie atėtų jams bernėlis, jie. O, teatro jums berniol, o tave su jau atėlė savo žodį neparmainą savo, o žodį neparmainą savo. Aukštas pirmas margas dorės, žau bernielis bakel poris tol, bernielis bakel poris. Oi, bernieli, ko tu stovi, ar tavo manis nori, ar tavo manis nori, nori.
что с нам море идет, а присвелен монастырь.